har du en lækker DIY på æggekager i form. Ting du skal bruge: en pande, forme, salt og peber, et æg, en bytte eller en skål og en gaffel. Tag din kogeplade og sæt den op på 2,5. Men hvis du har et andet komfur, så sæt den op på 7. Tag dit æg og klæk det ud og put det ned i din skål eller bøtte. Pisk det med en gaffel eller et piskeris, det bestemmer du selv. Tag din salt og peber og put så meget i, som du vil. Det er efter eget valg. Tag formene på din stegepande. Du behøver ikke smør. Det, der skal være ned mod stegepanden, skal være den hvor der ikke er sådan en bue. Tag så dit æg i de små forme. Cirka så der er lige meget i hver form. Hvis din æggemasse den flyder ud af formene ligesom vores gjorde, så bare tage formene af og lave dem til små æggekage. Løsne din æggekageforme med æggekagerne i, så de ikke brænder fast. Tag en kniv ude i kanterne på den, så den bliver løsnet. Gør det på begge to. Og tag formene af, efter du har gjort det med begge. Når du har løsnet æggekagerne fra formen og har taget formen af, vender du dem, som de nu skal vendes. Når du er klar og selv synes, de er færdige, så skal du tage dem op på en tallerken, og så begynde at spise dem, når de stadig er sådan lune. Tak fordi I så med. Vi håber, I kan bruge det og lide det, og husk at følge os på Instagram, der hedder vi The DIY Lovers. Men håber vi ses i næste video.